Hej Carsten. Min problemstilling er, hvordan og hvorfor blev muren bygget, og hvorfor ville folk flygte fra øst til vest. Muren, det var ligesom et udkom af 2. verdenskrig, hvor Tyskland tabte, og alle ved det, ja. Og så blev det delt op i det kommunistiske og det demokratiske øst og vest. Vest blev bestået af Frankrig, USA, og Storbritannien, og Østen bestod af Sovjetunionen, som man kan se her. Frankrig, USA, Storbritannien og Sovjetunionen, som var Østen. Yes, og så kan vi... I starten så var det jo ikke... der var ikke den her Berlinmur, den fandt ikke sted. Men det var fordi, at folk de begyndte... Der er jo selvfølgelig afgrænsninger, ikke? Men man kunne godt komme fra øst til vest. Men så var det, at folk de begyndte... jeg tror, det var noget med 162.000 på den første dag, eller noget, flygtede cirka, fra øst til vest, og der var selvfølgelig et problem i det kunne man godt se, så derfor ulovliggjorde man den her udvandring. Ja, og hvad hedder det der, så begyndte man med at, fordi der var de her højt uddannede unge, og veluddannede, som var et stort tab for Østen, at ligesom miste de her mennesker, som ligesom ville være fremtiden, deres fremtid, så det var et kæmpe tab, og derfor ulovliggjorde man det, og man begyndte med, at jeg tror den 13. august, så var det, at man så bemandede man de her steder, man kunne komme fra øst til vest, stærkt bemandede man den med panservogn, med folkepoliti, det hele, for ligesom at stoppe den her udvandring, og så blev der også bygget spanske ryttere, som er sådan nogle, og pigtråd og hegn og det hele, og så efter nogle dage, så blev muren bygget med betonplader, og folk, der boede lige deromkring, blev evakueret, og dem der var der fra folkepolitiet og så videre, de fik at vide, at de skal skyde, hvis altså nogen prøvede at flygte derfra. Yes, det kan man også se her. Bevæbnede grænsevagter fik ordre til at skyde flygtningen. Og den 13. august, det var her. Ja, og de her uddrag, de har en stor tendens, altså meget subjektiv uddrag, fordi at de enten bor i østen, og den bor i vesten, og man kan se, at vesten, den giver os en rigtig god, den østtyske, den giver os en rigtig god indblik på, hvordan, at ligesom, man kan se, at østen, det var ved at ikke tabe, men den mistede tilliden til deres folk, så derfor var det, at de ligesom, hver gang man nævner Vesten, så nævner man den i negativ form. For eksempel her, den eventyrlige vestlige provokationspolitik, altså, og den vesttyske økonomiske udplyndring, imperialismis økonomisk udplyndring. Så på de her måder, så nævner man den på en negativ måde, for at få ligesom folket til at, altså man fjendtliggjorde Vesten, og prøve at få, ligesom sige, at Vesten det er dårligt, det er ikke det gode, og prøve at få de østtyske, dem der bor i Østtyskland, til at elske det mere. Og det er også budskabet med den fra det østtyske historieuddrag. Ja, eller uddrag. Ja, og jeg vil mene, det er en lille historie, fordi den fortæller ikke ligesom om den helt store, det er jo 2. verdenskrig og sådan direkte den kolde krig. Den fortæller mere om, hvordan man levede, og synsvinkel for folk, der levede i øst, og folk, der levede i vest. Og så vil jeg bare lige sige, for at runde af, nu kan jeg se næsten 5 minutter, at hvordan blev muren bygget? Den blev bygget på, at først kom der bemanding, så kom der ligesom
oprustede man til ligesom, at der kom en, spanske rytter, pigtrådsregn, alle de her ting, og så til sidst, efter dage, så begyndte murene at blive bygget med betonplader, og hvad ved jeg, ja betonplader. Og hvorfor? Det var fordi, at der var alt for en stor udvandring fra øst til vest, og det var det, ja, og østen, ja, og hvorfor ville folk flygte? Det var fordi, at østen, det her styre var ikke ordentligt, altså det var ikke godt, folk kunne godt se, at det var godt styre, og deres ideologi, og vesten, det var et mere sådan demokrati, der var ytringsfrihed, der var det her, man kunne selv vælge, du ved, demokrati, man kunne selv vælge, hvem der var som styre, og markedsøkonomi, altså det var bare et bedre, der var bare bedre værdier i vesten, end der er i østen. Yes. Det blev lige 1 minut over, men det går.